I princippet så kan vi jo bo rigtig småt. Tænk på, når vi har lejet en ferielejlighed. Når man har boet der en uge eller 14 dage, så siger man, at det er jo egentlig fantastisk. Vi har jo egentlig ikke brug for meget mere plads end det her. Er det ikke dejligt? Det er så enkelt, vi kan overskue det hele, og ja, der er, hvad vi har brug for. Når man smider ting ud, så husker man tingene, som da de var nye. Man husker dem ikke, hvordan de var ramponeret og alt muligt andet, som gamle, da man smed dem ud. Så siger, ej, det var simpelthen også for god, den kjole der. Hvorfor i verden skilte jeg mig af med den, ikke? Men det var også en årsag til, at man traf beslutningen. Der er en udløbsdato på alt. Så når vi skal flytte til noget, der er formentlig meget mindre, så skal vi kun have det bedste af det bedste med. De bedste håndklæder, det bedste porcelæn, det bedste af det hele. Det bedste af vores liv. Det er smadret svært at gribe opgaven an. Så hvordan i alverden strukturerer det her? Hvor jeg skal begynde? Hvor er det, jeg skal ende? Hvornår skal jeg gøre rent? Hvornår skal jeg rydde op? Hvad skal jeg smide ud? Hvordan skal det hele ende op? Når man nu står og skal i gang med processen, så er det meget nemmere, at jeg kommer først, i stedet for når man står i processen. Fordi så har man allerede, måske er man løbet sur i det og truffet nogle forkerte beslutninger. Så ring til mig i tide. Fordi så kan vi lave en slagplan. Det er meget også den psykologiske del i det, at man med sig selv bliver enige om, at det er fortid, det er fremtid. Nu er det fremtiden, vi kigger på. For hvis man bliver ved med at hænge i det gamle der, så er det godt nok svært at tynde ud i sit happenkort. Fordi så bliver man ved med at vil have det hele med. Og den går ikke. Jeg bestemmer aldrig, hvad der skal smides ud. Aldrig, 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 fordi det er ikke mit hjem, det er ikke mine passioner, det er ikke mit liv. Men jeg stiller en forfærdelig masse spørgsmål, som måske kan give noget afklaring. Rod, det er ting, der ikke er kommet på plads. Fordi alting skal bo et sted. Og hvis ikke de bor et fast sted, så er der rod, når det bare ligger. Så man skal altid kunne følge en ting hjem. Lige meget hvad. Hvis man står med en ting, hvor man egentlig ikke ved, hvor skal jeg gøre den, så prøv at spørge den. Det lyder lidt barnligt, men det virker enormt godt, i hvert fald til en start, når man skal lære hele processen at kende og sige, hvor bor du? Og det kan godt være, at man siger, at jeg bor overhovedet ikke her, jeg gider ikke være her. Eller hvor bor du? Jamen, det mest logiske, det er jo, at jeg bor der. Så hvorfor? Så nu flytter mig herhen, for det er her, jeg gerne vil bo. Ikke? Der er mange, der siger, at jeg er slet ikke klar til at flytte endnu. Men det er faktisk der, man skal flytte. Fordi i det øjeblik, hvor man er klar til at flytte, så er det lige før det ved at være for sent. Fordi det er en af livets store, store opgaver, at skulle flytte. At skulle sige farvel til det hus, man har boet i, pakke alt ned. Og så få at sætte det ind i et nyt hus og få det hele til at fungere igen. Det er en stor opgave. Så gør det i tide. Heller når den første tanke melder sig, end når man siger, nu er jeg klar. For så er det næsten ved at være for sent. Livet skal være nemt. Og det er det, man får ud af, når man rydder op. Man får et meget nemmere liv. Fordi når man ved, hvor tingene bor, så kan du bare følge dem hjem.